Jeg er Peter Andersen, jeg er deres mælkemand. Før i tiden gik kollegerne altid med en mælkespand. Men jeg har mælk i flasker, i plastik og i pap. Og jeg lister mig hver morgen op ad deres køkkentrap. Jeg er Peter Andersen, jeg leverer æg og smør. Sammen med yoghurt, piskefløde, står det uden for deres dør. De skal faktisk ikke takke mig, for jeg gør jo kun min pligt. Så de hver eneste morgenstund kan spise mig ret. Ja, jeg er Peter Andersen, deres morgengutter mand. Et meget dejligt job, for klokken 8 slutter man. Smidt skal have en liter skummet, halsen 4 liter sød. Jeg går op ad deres trapper, selvom jeg er næsten død. Træt. Jeg er Peter Andersen, og jeg kan lide mit morgenslæ. Nu i morges sang en solsort med sit kønne gule næt. Og den har sikkert vækket mange, for den sang så mægtig højt. Og jeg lavede duet med fyren, jeg kan nemlig lide at fløj. Tja. Peter Andersen, og jeg er deres mælkemand. Og jeg synes, at de skal drikke al den mælk, de bare kan. Og fru Olsen på tredje sag, hun kommer altid ud til mig. Og jeg siger, mens hun får flasken, det mælker, det er dig. Lidt. Hahaha.